Godmorgen, mit navn er Frederik Mose, og i dag skal lektionen handle om ki i anden test. Med mig har jeg Ulvar, Sam og Jonathan. Godmorgen. Ki i anden test handler om, at man behandler noget uafhængighed. Og til det opstiller man altid en H0-hypotese. En nul-hypotese. Altså, at for eksempel, at der er uafhængighed mellem hunderace og udvikling af allergi. Og det gør vi så i denne opgave. En dyrlæge har fået mistanke om, at hunde af racen Labrador har en større tendens til at udvikle allergi end andre hunderacer. Vi skal selvfølgelig bemærke, at det er et fiktivt eksempel. Gennem det sidste år er der i klinikken blevet registreret følgende undersøgelse og resultater af allergi hos hunde. Hvor vi klart kan se, at det er Labrador, der er tendenserende til have størst chance for at udvikle allergi. Ja. Og vi opstiller vores nul-hypotese og en alternativ hypotese for at undersøge, om der er uafhængighed mellem hunderacer og udvikling af allergi. Og der kan vi så sige, at nul-hypotesen er, at der er uafhængighed mellem hunderace og udvikling af allergi, og den alternative hypotese så er, at der er ikke uafhængighed mellem hunderace og udvikling af allergi. Hertil skal vi så udregne den de forventede resultater til dette. Og det gør vi i en Excel. Her ser vi Her ser vi det observerede, som vi havde inde på pdf'en lige før. De observerede værdier. Hernede. Og i alt. Og det vil så sige, at vi har i alt 149 hunde uden allergi. 12 med mild allergi. Og 29 hunde, der indgik i forsøget, der har allergi. I alt er der 190 hunde, der deltog i forsøget. 37 Labrador, 39 schæfer, 35 pudler og 79 andet. Undskyld. Til de forventede skal man lave en udregning. Vi starter heroppe. Det vi gør, det er, vi finder først brøkdelen af, hvor mange hunde, der ikke har allergi, ud af, hvor mange der er. Derfor siger vi 149 delt med 190. Så finder vi altså den brøkdel, hvor hundene ingen allergi har. For at finde Labrador, skal vi så gange med de 37, for at finde, hvor mange Labrador, der ingen allergi har. Derfor får vi så 29, hvilket er det forventede resultat. Den samme procedure har vi gjort med de andre. For eksempel pudler med mild allergi, der tog vi i alt resultatet for dem i den kolonne, hvor pudler er i. Hvor de har mild allergi, der er 12. Så finder vi den brøkdel, som har mild allergi, og ganger det med pudel, så finder vi her 2. Ligger meget tæt på 3, så det kan vi godt regne med. Dog skal det siges, at når vi har et resultat, der ligger under 5 i de forventede resultater, bliver vi nødt til at være meget skeptiske over for denne procedure. Men vi fortsætter. Dog med en vis skepticisme, eller hvad det nu er. Så går vi videre til teststørrelsen. Den vil Ulvar gerne forklare om. Ja, når du nu har disse forventede og observerede tal, kan du
finde en teststørrelse. Denne teststørrelse findes ved at, som der kan ses her, at tage det observerede tal, minus det med det forventede tal, tage dette tal i anden for at få et større og bedre tal at arbejde med, og derefter dividere med igen det forventede tal. Så får du dette tal. Dette gentager du i alle cellerne, som vist der. Og så for at finde den fulde teststørrelse, lægger du alle disse tal sammen og får dette tal 9,54. Dette tal kan man nemlig bruge til at sige, hvorvidt ens denne hypotese er gyldig eller ej. Du tæller den er på 0, nu mere uafhængig af den. Ud fra teststørrelsen kan vi beregne testsandsynligheden ved at sige key fordeling, teststørrelsen, semikolon og så frihedsgrader. Frihedsgrader, det er antal kolonner minus 1 gange antal rækker minus 1. Og her ser vi så, der er 3 kolonner, 3 minus 1, 2, gange 1, 2, 3, 4 minus 1. Så det vil så sige 2 gange 3, det er 6. Derfor er vores frihedsgrad 6. Og der finder vi så, at testsandsynligheden for at nå præcis denne teststørrelse er 14,5%. Det vil altså sige, at vi kan stole ret meget på vores nulhypotese med, at der er uafhængighed mellem hunderace og udviklingen af allergi.